Hej, Kenny Fugledorf her. Jeg vil gerne lige vise min opstilling til hjemmeopgave 2 i grundlæggende programmering. Jeg har min Arduino Mega, hvor jeg har uploadet min ur.ino sketch, og det er den, der kører nu. Og den styrer mit 7-segment display, som jeg har designet, og i projektugen fik jeg den loddet. Og der kan man se, at på displayet nummer 2, der er decimalpunktet, det blinker for hvert sekund. Og det første display, det står blank. Og nu skal vi gerne være heldige, at den skifter lige om lidt, så vi kan se, at det fungerer. Og det skifter nu. Så får vi gang i det første display. Og her der kan vi se på min serial monitor, at den tæller op på tiden lige så stille.